Jeg tænkte på, at vi skulle foretage sådan en mental ting sammen, for at finde ud af, hvad det skal være, vi skal høre. Vi skal tænke på et tal. Tænk på et tal alle sammen. Tænk på et tal. Og jeg kan mærke tal, jeg kan mærke det. Jeg kan mærke tallet, det kommer til mig nu. Tallet 7, er tæt på. Tallet er 47. 47. This is Agent 47. And I know where you live. I have come here tonight to kill someone. And because it's Symphony Friday, I'll do it for free. Men altså, hvis vi har selveste David Bateson, der spillede 47, hvis vi havde en rigtig stemme, Dimitri fra spillet, skulle vi så ikke også høre Jesper Kyds fabelagtige musik? Good idea. But I won't have to kill you.